Hej. Hej. Vores bedste ferie var på Roskilde. Ja, i den her ferie, venner. Det var Det var virkelig sjovt. Vi var fulde, og vi dansede, og vi havde sex, og vi festede, og vi havde sex. og vi drak. Så det var en fed ferie. Ja. Vi har 1,5 minut tilbage. Jeg skal sige. Okay, Vil I ikke ind og join os? Kom og sig hej. Hvor har vi ellers været på ferie? Vi har også vores venner. Ja, de vil også gerne fortælle Ja. lidt. Her har vi Kingo. Fortæl om din bedste ferie, Kingo. Min bedste ferie var, da jeg var i Grækenland, og der mødte jeg sådan en sød halløjse, sådan en sød fyr, som var ejerens søn, og jeg følte mig lidt som Dirty Dancing-agtig, fordi så tog vi på date og sådan noget, så ville han kysse mig, men så ville jeg ikke kysse ham, fordi han var sådan lidt ulækker. Og hun var 12. Jeg tror faktisk, jeg var 16. Nå. Jeg tager lige et billede af os, det er skam. Så var på, så det der billede allerede. Kom. Vent lidt, jeg tror jeg rykkede mig. Så tag på Roskilde og tag til Grækenland. Tag til Prag. Nej, så de har, at vi sidder og poser. Ja. Det er godt nok en lang video. Jeg ved ikke, om jeg har taget den. Vil I være med? Nej, okay. Den er også slut nu. Vi håber, I får lige så fed ferie som os. Ja. Med sex. Hvad? Vi har snakket om sex. Jeg har ikke fået sex i Grækenland. Anu, Hans, Maja og Kingo.